Hej hej, og velkommen til. I dag vil jeg filme en af mine yndlingsvideoer selv at se, og det er nemlig et haul, og især sådan nogle sæsonpræget hauls er ret vildt med, når folk viser, hvad de har købt ind til den nye sæson. Og det er faktisk det, jeg vil i dag. Jeg vil nemlig vise jer, hvad jeg har købt nu her til, at vi går ind i en lækker sommerperiode forhåbentlig. De sidste par dage har været vildt skønt, hvor jeg faktisk allerede har fået brugt noget af alt det her lækre sommertøj. Men jeg tænker bare, at jeg lige kan tage sådan med, og så lad os se. Det bliver også sådan et try-on haul, hvor I får lov til at se det forskellige tøj på. Men jeg tænker, at vi skal starte med, hvad jeg har bestilt på ASOS. Lad os gøre det. Og det første er faktisk et par solbriller. Og det her, det er sådan et meget trendbaseret item. Og det er de her sådan meget spidse solbriller. Jeg synes, de er vildt cute og cool og alt muligt. Man skal lige vente sig til at se sig selv på dem, især hvis man sådan sætter dem herop, så er man sådan virkelig hurtig. Men hvis man sådan lige sætter dem ned, jeg har ingen damerne ud lige nu, så jeg kan stadig gøre mig selv totalt skræng. Men hvis man sådan sætter dem ned, så er de ret cool. Og de er altså også ret fede, selvom de bare er her. Også bare til sådan at have til at sidde i håret, synes jeg, de er vildt fede. Så ja, men man køber jo solbriller til at have dem til at sidde i håret. De er rigtig, rigtig små, så de skal, altså hvis de skal have en nytte, så skal de sidde helt op, hvor der hvor det sådan ser en lille bitte smule dumt ud. Men på samme tid er de altså, jeg synes i hvert fald, at de er vildt smarte. Så har jeg også købt et par sko på ASOS. Og de her sko, jeg havde faktisk på at ud og spise med min familie i går aftes. Det kan være, at de lige er en lille bitte smule beskidte. Men jeg synes, at de er gudesmukke. Det er sådan en lille, lidt højere end en kitten heel sko. Og så er det sådan en slip-on. Og så er der den her sådan tie foran. Og så er det bare den her vildt flotte blå. Og det her satin finish. Og amen, jeg synes, de er så flotte. Og de er faktisk vildt behagelige her på. De er vildt bløde. Der er sådan en ekstra pude lige her i sådan en trædepude, hvor man går. Og amen, de er, altså jeg føler, at jeg kommer til at bo i dem her den her sommer. Og de er godt nok lukkede, men derfor er de stadigvæk virkelig, virkelig smukke. Nu kommer solen, så hvis lyset ændrer sig, så er det nok derfor. Skal I se her. Så har jeg også købt en fin, fin, fin sommerbluse, og den har jeg faktisk på hele dagen i dag. Jeg har været vildt glad for at have den på, og det er sådan en square neck milkmaid something bluse i polkeprikker. Den er fra Vera Blop. Jeg er ikke så god til at snakke, bare. Den er fra River Island, men selvfølgelig købt på ASOS. Og jeg skal nok linke alt, hvad jeg overhovedet kan finde. Det skal jeg nok linke ned i beskrivelsesboksen, så det er nemt for jer at finde, hvis I forelsker jer i noget. Men den har den her sådan square neck, og de har sådan lidt puffy sleeves. Og så er jeg ret vild med, at den ikke bare er det her rib hele vejen ned, men at der lige er sådan en lille, meget diskret flæse her. Og jeg synes bare, at den er åh, så cute. Jeg synes virkelig, at den er cute. Det sidste, jeg købte på ASOS, det er dem her. Altså, de er super sommerlige, og lidt for meget måske. Men det er de her sådan muslinge øreringe med perler. Og jeg synes bare, de er så smukke. Okay, de er virkelig flotte. Man kan bare lige se sådan til sommer, bare med en hvid bluse eller en hvid t-shirt, eller den prikkede eller en blomstret kjole. Altså, så de har bare den fineste sommeraccessories til sådan at gør et outfit sådan lidt finere, men stadig kan den der sådan beachy summer vibes. Jeg synes virkelig, det er fedt. Lad os skifte til en lidt anden butik, der flyver lige nu en flue rundt her. Den er super irriterende. Lige foran kameraet en gang imellem. Nå, det må I altså tage med. Det første, jeg har købt i Zara. Det er så rappe skiftet, så det fik jeg vist ikke sagt. Jeg fik vist bare sagt, at vi skiftede butik. Men det er denne her, synes, den havde faktisk også på ud at spise i går, så der er lidt makeup på, så det er derfor. One Shoulder Top, en af mine yndlingsyoutubere, hun hedder Lydia Millen. Og hun har den her fra, jeg kan ikke huske, hvilken mærke hun har det fra, men den er ret dyr. Og den her, den er fra Zara, kostede 300 kroner. I noget vildt lækker materiale. Jeg troede faktisk, det ville være sådan noget rigtigt skjortestof, for jeg sagde faktisk det også til min veninde, hvor hun var sådan, er det ikke sådan lidt bomuldshøragtigt lignende noget, den du har købt? Og så er jeg sådan, nej, den er bare sådan helt almindelig skjortestof.
Den er sådan lidt bomuldshøreagtigt lignende noget. Og så har den de her sådan flæser sådan bagpå, så den ser ud som om den er lidt skæv. Er one shoulder, og så har den den her vildt fine sådan knappe detalje hernede. Den er ret vild med. Men sådan vildt fin inden til, hvis man bare skal ud og drikke en kop kaffe, hvis man skal ud og spise. Den er sådan fin, chic, kontorvenlig og stilet og moderne på samme tid. Den er sådan virkelig en god blanding af det hele, og jeg er virkelig, virkelig vild med den her, og regner stærkt med at bruge den så meget. Og også på Zara har jeg købt lidt mere på sko, og det er dem her. Det er en kitten heel, og så er de sådan lidt pointed. Sådan, de var vildt fine til enten et par jeans, en kjole. Altså jeg elsker bare generelt høje hæle, og synes at, den der flue, det føles mig crazy. Men jeg føler mig faktisk generelt ikke sådan vanvittigt godt tilpas i flade sko, og jeg har lidt følt, at jeg har manglet nogen. Jeg har mange med den tykke hæle, som har sådan været moderne i lang tid, men nu er den tynde hæle lidt mere sådan ind, og jeg har lidt følt, at jeg sådan har manglet nogle sko med en tynd hæle, men som er til at gå i. Og der er de her super fine på samme tid, som de blå og vilde. Vildt glad for mig. Så ser de sådan nedenunder her, hvor de overvejer, hvor sådan eksklusivt de ser ud hernede. Men det her, det ligner bestemt ikke nogen, der kun koster 250 kroner på Zaras hjemmeside. Okay, nu er vi virkelig ved et af mine favoritkøb fra Zara. Jeg ved ikke engang, om jeg kan vise jer hele den her. Men det er denne her vildt flotte prikkede. Det skal egentlig forestille at være en midi kjole, men det er lige næsten en maxi kjole på mig. Fordi at jeg er så en mikro et menneske, jeg er ikke så høj jo. Men det er den her sådan prikket i sådan noget silke satin lignende stof. Og så er den sådan lidt løs her omkring brystet, hvilket jeg rigtig, rigtig godt kan lide. Og så går den bare sådan lang og går sådan lidt ud i sådan et flare hernede. Så den bliver sådan lidt løsere, og jeg tænker bare på sådan en varm sommeraften, hvis man lige skal ud og have et glas vin eller en middag eller et eller andet, er den bare så fin, eller også på de lidt koldere aftener med en striktrøje ud over, den også bare virkelig fin. Så den er sådan vildt versatile, og jeg kan jo også bruge den med en striktrøje ud over sådan ind i efteråret. Og allerede også sådan her, hvor det er næsten sommer, men lidt mere forårsvejr. Så den er virkelig, virkelig lækker, og føles også virkelig, virkelig lækker. Så den her, den glæder jeg mig til at bruge så meget den her sommer. Okay, lad os bevæge os ind til noget lidt andet. Jeg har nemlig været lidt i Monki, og normalt er jeg ikke sådan. Normalt finder jeg ikke så tit noget i Monki, men på det seneste har jeg faktisk fundet lidt forskelligt, og jeg har faktisk endda også lidt andet forskelligt, jeg lidt overvejer at købe derinde fra, men man skal jo også passe på sine penge, ikke? Men jeg har faktisk købt den her nederdel, og det er en af dem, jeg overvejer meget at købe i den klassiske sorte også, men det er også en af de her sådan silke A-line skirts, og så er den sådan noget lidt diskret, eller jeg ved ikke, om man kalder det diskret, men det er ikke sådan et billigt leopardprint. Det er sådan lidt mere chic leopardprint, vil jeg sige, for normalt er jeg virkelig ikke til leopardprint. Men den her kan jeg faktisk ret godt lide. Og jeg synes bare, den er så fin igen, sådan noget silkelignende stof, og den falder så flot lige hen over hofterne og sådan ned over anklerne. Og er sådan både, den kan både have sådan lidt festival vibes, og den kan også være virkelig, virkelig fin, og den kan også bare være sådan helt casual med en striktrøje. Jeg synes, den er så versatile, og det er også derfor, jeg virkelig meget overvejer at købe den sort, fordi den kan nemlig også lige bruge på arbejde hen over sommeren. Så måske ender man at købe den. Jeg ved det ikke. Måske, måske. Men så fandt jeg faktisk også en bikini, og den ene af den her del skal faktisk byttes, fordi den lige er lidt for stor. Men sådan kan det jo gå, men I får den lige at se alligevel, for jeg vil bare have den byttet til en mindre størrelse. Men her der har vi toppen, og det er den. Den passer fint. Og jeg synes bare, den er så cute. Den er sådan en lidt cremet hvid, og så med de her sådan, jeg vil tro, det er fersken, der er her på. Og jeg havde faktisk tænkt på, at jeg manglede lidt sådan en bikinitop. Den her får jeg altså ikke lov til at se på. Jeg har ikke tænkt mig at stå og posere i en bikini. Sorry, hvis det er nogen, der rigtig gerne vil se. Nej, det har jeg ikke lyst til. Så den viser vi jer bare lige her. Men jeg synes bare, den er så fin og så chic, og så sådan, jeg føler, at i Frankrig eller Italien, jeg skal overhovedet ikke til Frankrig eller Italien, men hvis jeg skulle, ville den her passe rigtig godt ind. Men vi kan bare lege til, at jeg er i Frankrig og Italien, når jeg tager til Vesterfjord Park til sommer, ikke? Det synes jeg. Og så er der underdelen hertil, som jeg har købt i en størrelse small, men som jeg håber virkelig, at de har den i en ekstra small, eller så må jeg
ned og se, om jeg kan få den byttet, eller få penge tilbage, og så bare bruge noget af det, jeg har, der, så jeg kan finde en et andet sted. Men den er så i den her samme orange farve, som ferskenerne der på er i, og så den er lidt mere højtalget bikini underdel, og det ved jeg ikke, det synes jeg bare meget mere flatterende til min kropstype. Jeg føler mig meget bedre tilpas i sådan en her, end jeg føler mig i de der helt små. Så den her, det er i hvert fald bare... Den her type er meget mere sikker for mig, og så synes jeg bare, det ser vildt chic og stilet og modrigtigt ud at have sådan en type her underdel frem for knap så meget sådan at se min krop. Der fornærmer jeg sikkert lige en hel menneskegruppe af mennesker. Så, men I like these kinds. Så nu har jeg faktisk bare lige et par enkelte ting, som bare er enkelte ting, som jeg har købt. Og den ene, det er den her Rosamunde top. Jeg har købt den i Salling. Og det er simpelthen, fordi jeg manglede sådan lidt en god basic top, som man bare kunne have på. Ja, bare sådan, du ved, til en nederdel, eller et par bukser, eller bare indenunder. Og som også holder i lang tid, så det er ikke bare sådan en, som mister farven mega hurtigt. Og der synes jeg bare, at de her Rosamunde top er så lækker. De er 70% silke og 30% bomuld. Og så har de bare den her blonde kant, og den ser meget lidt ud her, men den strækker sig sådan fint ud, uden overhovedet at blive gennemsigtig. Og jeg synes bare, altså sidst jeg havde den på, der havde en rød BH på indenunder, og man kunne ikke ane det røde, til trods for, at den skal strækkes sådan helt vildt meget ud. Og de sidder bare perfekt, men det vil jeg også se i try-on'et. Jeg synes virkelig, de er lækre. De er lidt dyre for en top, men ikke vanvittigt dyre. Men de er så også de ekstra penge værd frem for at gå i H&M og købe en top til 14 kroner, som så ikke koster 14 kroner, koster 40 kroner. Men når vi snakker om H&M, så har jeg været i H&M og købe en lækker, lækker kurvetaske. Sidste år der havde jeg en lidt mindre kurvetaske, men så manglede lidt den der rigtig sådan sommerstil. Den var sådan tydeligere, den bare var fra H&M. Men i år har den faktisk lige oppet sig lidt, plus den er lidt større, det kan jeg godt lide, og så kan jeg have den i mine hænder. Der er også en strop med til, som man kan bruge, hvis man gerne vil. Men jeg har faktisk ikke rigtig lige brugt den endnu, måske jeg kommer til det. Jeg plejer faktisk bare at have den sådan i mine hænder, og man kan også sådan lige have den ind over her, hvis det er det, man vil. Men super fint, gør lige sådan et hvert outfit lidt mere sommerligt, synes jeg. Og om sommeren kan det simpelthen bare ikke blive sommerligt nok for mig, fordi jeg elsker sommer. Så den her er jeg også bare mega glad for, og har faktisk allerede brugt den en hel del her i løbet af foråret. Så jeg glæder mig bare til at bruge den endnu mere til sommer. Men det var faktisk alt for mit haul, og jeg håber, I kunne lide det. Jeg håber, I blev lidt inspireret til noget af jeres sommergarderobe. Og som sagt, så linker jeg, så hvis nu er I blevet så inspireret, at I faktisk kunne lide lige præcis nogle af de items, jeg har her, så linker jeg til det hele, alt hvad jeg kan finde. Det linker jeg til nede i beskrivelsesboksen, så I kan finde det. Og ellers så... held og lykke med sommershopping, held og lykke med sommeren. Jeg håber, I får en dejlig sommer. Jeg håber, jeg får en dejlig sommer. Og så ses vi bare næste gang. Kan I have det godt? Hej hej!